Kvæl og tag. En LEF podcast med Rasmus Malling og Pia Basballe. Episode 3. Kaster og Dagmar vågner op på operationsbordet i et mørkt lokale med mana-teknologiske maskiner langs væggene. Den elektriske dør går op, og en robot kommer kørende ind. Kaster og Dagmar benytter chancen til at komme ud af lokalet via den åbne dør, men ude på gangen ser de en endnu større robot, udstyret med gribehænder, komme dem i møde. I hast bryder Dagmar en ny dør op, og de kommer ind i et infirmeri, hvor de forsyner sig med farmika. Det bliver en hæsblæsende jagt i den hemmelige bunker, der tydeligvis er et forsøgslaboratorie med mana-teknologi og bioalkymi. De flygter fra stedet i en elevator, der fører dem op i en gammel jagthytte midt på en snedækket slette. Ude i sneen står en flymaskine til 8 passagerer, og de beslutter sig for at flygte i den. Bare hold den helt lige. Teknologi. Ja. 5. Okay, slap af. Jeg opnår 9. 11. Jeg kan klare den. Du kan? Ja, med 2, ikke? Okay, ja, men det vil også koste mig 2. Jamen, så skubber jeg. Det er bare noget farmika. Den stiger og stiger og kommer op i det rigtige luftlag. Er der en autopilot-knap, man kan jogge i bund? Så begynder jeg at kigge på alt det der. Der er også en radar. Står sådan og bipper. Ja, ja. Det er militærfly, det her. Det ved jeg ikke. Det her er noget af det allernyeste, mana-teknologiske. I en radio i et fly, hvem kalder man? Man kalder op til en lufthavn? Ikke kalde op til nogen lige nu. Nej, ikke endnu. Når I kommer til en lufthavn, hvor I skal lande, så kalder man op til radiotårnet og anmoder om tilladelse til at lande. Okay. Lad os lige slå en ting helt fast, ikke? I nu, der sidder vi i et stjålet fly. Mm, lad os nu lige komme op og så få ro på her. Måske skulle vi bare have sovet videre. Ja, det er lidt sent. I bemærker flere steder selvfølgelig logoer. Nå, okay. Det er vildt, men her er der en kongekrone over V'erne. Oh crap. Det betyder jo, det er et statssponsoreret et eller andet, det her, ikke? Eller også, altså, tror du ikke, det er noget korruption eller et eller andet? Nej, tror jeg ikke, det er. Det kan da ikke være nogen, der arbejder reelt for de kongelige, der kidnapper folk og gør sådan noget her. Nej, det lyder mærkeligt. Altså, jeg mener, hvis der stod en og bankede på min dør, og så sagde jeg, at de var udsendt og kunne bevise, at de var fra staten, og at de var nødt til at, og jeg var nødt til at melde mig til dem, så ville jeg da overveje det. Men det her med bare at tage folk, det lyder ikke som Algundur. Ikke det, jeg kender. Hvad kan det her V stå for? Jamen, jeg ved det ikke. Prøver lige at... Kan du få den på autopilot, den her? Jeg prøver. Men det kan du ikke, fordi den ved ikke, hvor den skal hen. Så I skal på en eller anden måde lige navigere og tage en retning. Sæt nogle koordinater ind. Feltkundskab. Ja. 8. Det må kunne. Ja, ja, 9. På det tidspunkt kan I så finde ud af, at I befinder jer lige omkring Olga-floden, heroppe i det nordligste af Algundur, på grænsen til Komodo. Hold da, hvor lang tid vil det tage at flyve dernede? Prøv lige. Nu sæt den lige på autopilot, og så lad os lige prøve... 2,5 timer. Syd på autopilot. Vent nu lidt. Jeg er nødt til at sende en retning. Okay, så gør det. Men lad os lige snakke om, hvad vi gør, fordi... Men du behøver ikke at sende en helt koordinat. Du kan bare sige syd. Ja. Sæt den lige på autopilot, så vi lige kan prøve at få lidt... Træk vejret. Ja, teknologi 9. Ja, lige præcis. Okay. Så får den sat på autopilot. Okay, prøv at høre her. Det her, det er helt sindssygt. Ja, jeg tror, jeg drømmer. Vi er af en eller anden grund blevet taget af et eller andet statsligt organ. Tror du, det er noget med det der nære med maler at gøre? Nej, jeg tror, det er noget med manatik at gøre, for det var det, der stod på papirerne. Men de har implantet noget i os, eller om de har... undersøgt os for noget hjem. De har det? Det ved jeg ikke. Putte noget ind? Men hvis vi flyver hjem nu... De finder os igen jo. Ja, og vi har stjålet et fly, og de prøver at skyde os dernede. Ja. Så hvad sker der, når vi kommer hjem til Kalmar? Jamen, det er det, jeg siger. Vi kan jo ikke bare tage hjem. Nej. Vi er nødt til at melde det til nogen, der vil gøre noget, men hvem vil gøre noget? Ikke nogen. Vi har været opsnappet af en eller anden... Det lugter langt væk af hemmelig tjeneste. Men lad os lige se, om vi kan finde nogle papirer her, så vi kan fastslå, hvem det er, der måske har gjort det. Jeg tror, vi skal vende flyveren og flyve til Komodoen. Kender du nogen der? Har du familie der? Min mor kommer derfra. Okay. Pludselig lyder der et dunk i flyskrog. Nej. Og så kan I mærke, at det er som om den ene vinge bliver tungere end den anden. Nej. Han begynder pludselig at vilde. Nej. Åh, det er svært at holde endnu. Sanse 7, fysik 7. Ja. Er det dig, der er fysik? Ja, fysikeren. Det er det bedste. Sanse 13. Ude på vingen, den højre vinge, sidder der en teknonaut, en robot. Der mest ligner en slags knæler. Hvad? Ryger lidt fra den tryk. Amen. Og så får den ordentligt fat. Og så begynder den at kravle op ad vingen. Nej, hvad der? Hvad sker der? Ind mod selve flyet. Ryst den af! Jeg gider ikke mere! Jeg laver en eller anden sådan en barrel roll. Til at dreje hele vejen rundt. Ja. Som kun de allerbedste. Nej, okay, slap af. Inden vi gør det, så fylder jeg lommerne med alt det farmika jeg kan, og tager en faldskærm på. Ja, og så putter rationer ned i rygsækken, og nu gør vi klar. Til Survival 2000. Og så laver vi det vildeste... Styr dig! Vi starter med 2 teknologi. Okay. Jeg står klar. Hvad er det, du skal bruge? Er det kraft? Ja, det er kraft. Det var ikke så højt.
Jeg bruger en udbytte, tror jeg, i første omgang. Og jeg, der var en i overskud, sagde du, ikke? Jo. Den bruger jeg lige nu på et område. Du har taget to et eller andet sted, og så var der i bytten, ja, og så var der fire i bytten. Så nu har jeg to tilbage. Ja. Så er det det samme. Fuldstændig det samme. Nå, det er 9. For at komme op på 17, altså skal jeg bruge 3 fokus. Ja. Jeg kan give dig 1. Ja, og så kan jeg bruge 2 selv. Ja. Og så har jeg 3 pip-tabletter, som jeg kan æde efter. Ja, men vi har jo 13 farmikærer tilbage, ja, som vi ikke har på skemaet. Det er dem æder jeg i 3 af, og så klarer vi den. Ja. Så skal jeg lige have et sind. For I finder også hurtigt ud af, at man bliver meget rundtost, at man pludselig hænger på hovedet på siden. Nummer 9. 11. Ja. Og fældkundskab. 14. Ja, dobbelt 6. Sådan. Oh. Uha, det klarer. Hvor ufatteligt det er. Lykkes det. Lucky, lucky, lucky. Ja. Flyet rundt. Og I stiger selvfølgelig ud og ser, hvordan den reagerer. Jeg skriger. Det gør jeg også. Og da I sådan vender på hovedet, så ser I, hvordan at den sætter sine jernklør ind i flyets vinge. For at holde fast, så den ikke falder ned. Og så begynder den at bevæge sig. Kan man åbne et vindue? Men flyet skrog kan ikke holde til. Den er for tung. Så pludselig, så giver det slip. Men den river lige et stykke af vingen med. Den river et stykke af vingen med. Kan vi overleve det? Jeg ved, det finder vi. Lige nu er vingen ikke brækket, men noget af overfladen er væk. Og den styrter ned, og så kan I pludselig se, at det står op med røg og ild omkring. Som om, at den prøver at starte en eller anden raket eller noget, der kan få den til at løfte sig. Kan man sætte fart? Vi har fart på her. Lige nu skal du koncentrere dig om at komme op og ligge rigtigt igen. Ja. Tech 11. Jeg tror ikke, vi kan åbne flyveren, mens vi flyver den. 14 i tech. Jeg kan, jeg det er jo ikke sådan en moderne flyver. 13. Og fældkunst 11. Det er lidt hårdere, synes jeg. Ah, den er jeg ikke med på. Fældkunst, det vil sige retning. Ej, en af os bør bliver nødt til at klare den, ikke? Altså, jeg er på 4. 7, hvad vil du have? 11. Jeg bruger lige en udbytte på at lave en rundt, og det der. Det var simpelthen for fint. Og jeg er klar til at stikke dig. Ej, hvor er det dejligt. Jamen, jeg klarer 11, så. Ah, sådan. I får den rettet op. Robotten styrer stadig mod jorden på et tidspunkt, hvor svinder ned og syne. Jeg havnede et eller andet mareridt. Jeg vidste slet ikke, sådan noget fandtes. Og jeg er tekniker. Jeg er senior tekniker. Hvad fanden gør vi? Jeg ved det ikke. Vi kan jo ikke, hvis de bliver ved med at sende sådan nogle, hvor mange har de af dem? Jeg ved ja, det jo ikke. Er der nogen radioer i flyveren? Sådan nogle bærbare radioer? Nej, ingen bærbare radio. Der er en stor radio i. Jamen skal vi prøve i desperation at kalde til? Der er en lampe, der blinker på en stor radio. Nogen prøver at kalde til os? Der er et opkald ind. Okay, vi bliver nødt til at høre. Det snakker du med dem, fordi jeg begynder at råbe af dem. Det er radiokontrol Ursik. Nå fuck, det er Rolgården, jeg der siger noget. Ja. Vi nærmer jer den rolgårdske grænse. Meld hvem det er, eller vend om, inden I når grænsen. Hvis vi lander i Rolgården, så... De skyder os ned. Nej, det gør de ikke. Men de gør det, hvis de nej, det siger gør de. Nej, det gør de ikke. Hvad vil du sige til dem så? Fortæl dem sandhed. Ja, okay. Gør det. Men hør, prøv at høre, så kan vi ikke se jer mere. Min mor, min... Jeg har hættet hende. Altså, jeg ved det ikke, men hvis vi... Jeg er bare... Altså, prøv lige at se, hvad de gør for at stoppe os. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Men Rolgården... Det er radiokontrollen. Rolgården vil give os... Eller vend om, inden I når grænsen. Hvad skal jeg svare? Du skal gøre, du siger. Du skal sige, hvad de har vi er udsat for, og vi vil fortælle dem alt om den der forbandede bunker. Er du sikker? Jeg har ikke nogen loyalitet over for dem, der lige har kidnappet mig og prøvet at slå mig ihjel. Jeg er bare ked af, at jeg ikke kan komme hjem til min mor. Hvad hedder det her flyver? Står der et eller andet, der plejer at stå nogle tal på? Det er en M200. Siger jeg ikke rigtig noget, for jeg ikke forstår det. Flyen 200 indgående flyver fra Algondurs territorium. Vi er lige flygtet fra et eller andet militær facilitet, der har forsøgt at lave forsøg på os. Vi anmoder om asyl i Rolgårdens jord. Politisk eller sådan noget? Gentag. Søger de asyl? Ja, vi er blevet forfulgt, og de prøver at slå os ihjel, og vi har brug for hjælp. Undskyld, et øjeblik. Vi er ikke så gode til at flyve det her fly. Så slukker forbindelsen. Det går et stykke tid. Vil de ikke hjælpe os? Flyver faktisk også. Nej, det er så man flyver langs grænsen. Er det mere, jeg har ikke lyst til at provokere dem alt for meget. De må gerne lige tage en beslutning om at hjælpe os, inden vi krydser. Problemet er, hvis vi... Så kommer der et opkald. Hvad siger du? Folkeløjtnant Mark her. Kaster Ravnsholt her. Jeg kan forstå, at de søger asyl. Politisk asyl. Ja. Det er en slags asyl, har hørt. Ja, vi er forfulgt. Der går et stykke tid. Vi kan godt høre, han diskuterer med nogen om dagen, men jeg kan ikke høre, hvad de snakker om. Ugens mærkeligt opkald. Altså, vi kan også flyve et andet sted hen, men jeg tror bare, vi bliver... Hvis du har ret i, og jeg har ingen grund til sådan nogle argumenter imod, hvis du har ret i, at det er noget, der er accepteret af staten, og det... Det der, det er kongens mærke. Kronen, det betyder, det er kongen. Ja, det er rigtigt. Så vender han tilbage til radio. Land ved følgende koordinater. Hvordan er det, man indstiller dem? Det må du prøve. Indstiller. Ja, jeg er på i flyet. Jeg er ikke vant til at flyve et fly. Nej, er på flugt. Det er første gang. Der er en landingsplane. Vi tænder nogle lysene, så I kan se den. Hvis I fortsætter direkte mod vest, den vej I flyver nu, vil I kunne se lysene om 20 minutter. Tak, herr Folkeløjtnant. Okay, ja. Hvis I så meget som afviger, sender vi fly på ben. Så er det ikke med vilje? Vi må gøre det. Jamen, men prøv at høre. Vi er på den. Vi kan ikke vende hjem igen. Altså, lige nu, der... Altså, det er fjenden. Det er helt galt, det. Ja, det er rigtigt. Jeg ved det godt.
Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre andet. Nej, jeg ved heller ikke, hvad vi skal gøre andet. Vi må bare... Maskinen summer. Bliv med, hvis vi først lander i Rolkrona, kommer nogensinde ud igen. Det ved jeg. Jeg har aldrig været i Rolkrona. Hvis vi flyver hjem... Hvis vi er lidt snedige nu, prøver vi at få dem til at hjælpe os. Og så må vi... Så må vi se, om vi kan få Rolkrona her til at give os noget nye af... Måske kan man vende hjem med et andet navn. Netop. Vi må prøve at se, om vi kan få Rolkrona til at hjælpe os. Vi må give dem, hvad vi har her, og så må vi... Men de vil nok undersøge os. De vil nok gøre alt muligt. Undersøge os? Ja, det er Rolkrona, at de gør alt muligt mærkeligt. Gør de? Så kan I pludselig godt se løbebanen af lys ud foran. Men der har lige været krig, jo! Ved godt, hvad man hører. Ja! Har du nogensinde været i Rolkrona? Aldrig! Jeg tror, de sender flere af de der mærkelige ting efter os. Ja, det tror jeg også. Og hvis de har en, så har de jo mere. Og der er en grund til, at der ikke kommer flere. Det er, fordi vi er i Rolkornas luftrum. Ja, det, tør, det tror du faktisk er fuldstændig ret i. Men det er jo helt sindssygt. Hvorfor er vi, det? Hvorfor er vi blevet kidnappet de alle, tror du? Ah, du blinker stadigvæk. Indkommende opkald. Og så til ja, ja, ja. M200. Ja, det må være også, ikke? Stationen her. Ja. Ja, det er ham der. Vi kan se jer nu fra himlen. Ja, vi forsøger at lande flyveren. I må hellere have noget beredskab klar til at slukke ild. Ja. Folkeløjtnant Mac vil tage imod jer. Okay. Vi takker meget for den for rolgårdske hjælp. Har din far eller noget? De er okay. Siger din far, de er okay? Altså, min far er død, men altså, min mor handler faktisk med Rolkorn her. Altså, det der er, det er, at vi køber korn fra Rolkorn her, fordi det er billigere at blive høstet af Rolkorn her. Og så laver vi det til malt, fordi vi er meget bedre til at malte kornet. Og så sælger vi det tilbage til Rolkornia. Hvad snakker du? Så laver de whisky af det. Og så er de okay? Nej, det er Rolkornia. Altså, de er ikke rigtig okay. Nej, men altså, det er det, jeg mener. Men altså, jeg har måske mødt en enkelt Rolkornia. Jeg var meget flink der. Det var, jeg har ikke mødt noget af deres militær. Det har jeg heller aldrig behøvet. Virker meget flink ham der. Ja, ja. Men lige nu har vi måske også noget, de vil have, og så kan det godt være, de er meget flinke. Kommer tiden til, at I skal slå autopiloten fra og overtage styringen og lande det her fly? Dyb indånding. Jeg tror ikke, de skyder os. Så havde de gjort det allerede, ikke? Fældskundskab 9. Ej, ja. Den får han lov til, klart. Og så ind over banen. Jeg tror ikke, de skyder os, men... I kommer perfekt ind på linjen. Nu handler det hele og snille. Snar råd. Skal vi ikke lige få landet den her? Jo, jo, jo. Det er et problem af gangen, det er det, du siger. Ja, vi skal begge to klare en sind. Vi skal få 9. Mod 9. Ja, puha. Tron. Vi skal begge to klare en snille mod 8. Ja. I ligger helt rigtigt i luften. Højden er den rigtige. I falder den. Det går meget godt. Det går meget godt. Det er tempo. Teknologi. At... Ej. Det var ikke helt nok, den der. Ja, nu er det, jeg bruger min udbytte. Og så prøver vi lige igen. Hvad skal jeg gøre? Et eller andet? Stik dig. Ja. Stik løs. Jeg kan kun give dig en, ikke? Ja. Så jeg kan give dig et plus 3. Men problemet er, at det ikke helt nok, for jeg skal bruge plus 7. 7? Hvad opnår du? Jamen, jeg opnår... 11. Og hvad skulle vi opnå? 18. 18? Det er jo totalt urimeligt. Jeg kan godt prøve at omrulle igen, ikke? For en udbytte, hvis jeg stjæler en af dine. Jeg skal rulle 9. For det kan lade sig gøre. Fordi så kan vi lige præcis med to fokus. Nej, men jeg kan jo bruge, jeg har 3 kraft, så jeg kan godt klare den. I er lige ved at lande skivt. Men du får den rettet op i sidste øjeblik. Jeg har husket på, at jeg faktisk kan tage mig sammen. Og så og få en faktisk landet ret. Ja, for helvede. Det er næsten dårligere end den der kop kaffe. Da I endelig holder stille, der kan I se. Det her er det mest trøstesløste område, jeg har set. Det er brakmarker. Nej, det kom vi fra. Ja, det er brakmarker så langt. Vi skøjter sidelæns hen ad banen, række. Men vi klarer den. Og så er der den her lille station, udstation, hvor der kommer gående en eller anden officer, kan I se. Bag ham kommer gående 2 soldater i meget tykke frakker og store pelsure. Begge to med autofolk i rifler i hånden. De ligner så meget rolgonianer. Med rolgonier, eller hvad hedder de herude? Man kalder dem højlændere. Det er rolgonier et højland. Det var den eneste plan, jeg lige havde. Jamen, jeg var med på den. Jamen. Så kommer de helt hen til jer og venter. Ja. Nishisen. Folkeløjtnant Mac. Velkommen til. Kaster Ravnshold. Kaster Ravnshold. Dagmar Vestmark. Dagmar Vestmark. Vi er ikke nogen vigtige overhovedet. Må jeg være den første til at byde jer velkommen til Rolgård. Tak. Hvis I lige vil komme med her ind i hytten. Vi trænger os sådan på. Ja, jeg gider at... Jeg går ud fra, at I har en interessant historie at fortælle. Jeg håber ikke, at vi forstyrrer. Det er den her vej. De 2 soldater siger ikke noget. De står bare. Og så begynder jeg at gå, og så går det pludselig op for, at jeg får koldt her. Ja. Og gennem maverben. Er det altid så koldt? Vi går i vores dansesko. Og så lige bolero-jakken. I den forreste hytte, der er flere huse, og der er også en lille barak. Og så er der selvfølgelig lufthavnen. I kan se, at de har 4 kampfly og en stor radarstation. Så kommer jeg ind på sin lille kontor. Det første, jeg bemærker, det er 4 tomme flasker whisky og en fuld. Og det vi første, kigger, han gør, er, at han lige hælder en whisky op til jer. Jeg har aldrig prøvet whisky før. Du bemærker whiskyen. Ja. De har ikke en kop kaffe. Jeg har også en kop kaffe, siger han. Ser lidt mærkeligt ikke for at være uhøflig. Så går det hen og henter en kop jeg kaffe. Tager jeg har bundet den der whisky, det gik meget hurtigt. Ja, med en kop kaffe, tror jeg også. Og det er stærk kaffe, så lukker han døren. Jeg tror, whiskyen kan komme op. Og så varmer det lidt, da han tænder op i den lille kakkelovn. Tak for deres assistance. Det har været den... Jeg ved ikke engang, hvor lang tid der er gået.
Hvilken dag er det? Ja, hvilken dag har vi? Det er lørdag. Hvornår? Det er jo tirsdag morgen, og vi er kørt på arbejde. Tirsdag? Der er gået 5 dage? 5 dage. Vi har været bevidstløse. Det er meget længe siden, der er nogen, der har søgt politisk asyl. For Al-Gundur. Hvad betyder det egentlig? Ja, hvem ligger der i? Det betyder, at I på en eller anden måde er... Forfulgt af politiske eller personlige årsager. Ja. Vi er ikke klar over årsagen. Men I er forfulgt. Ja. Jeg foreslår, at I fortæller mig hele historien. Som de nok kan se, er vi ikke særlig gode til at flyve, så det var ikke med vores gode vilje, at vi stjæle flyver. Det var den eneste måde at komme væk. Ja, det er klart. Vi har taget et voldt fly. Det er alene ved Rolgornia sige mange tak for. Ja. Udmærket. Min familie har handlet en del med Rolgornia. Nå, det er lige meget. Nå, men det er ikke derfor, vi er. Undskyld, vi er en lille smule konflikt. Nå, det er ikke i den forbindelse, I under. Nej, overhovedet ikke. Nej, overhovedet ikke. Det var en helt almindelig tirsdag morgen, og vi skulle på arbejde. NTS-tekniker. Ja, og jeg arbejder ved Højbanen i Kalmar. Højbanen? Men så på vej, så var der et udbrud, der er mere Nemala. NTS? Ja, seniortekniker. Ja. Ah, med stor erfaring inden for moderne teknologi. Ja, det skulle jeg mene. Og offentlig transport. Ja. Men på vej til arbejde, så støtte vi begge to pludselig ind i et meget stort en demonstration. En Nirnemala-demonstration og en meget voldelig moddemonstration. Vi er klar over, at man har problemer med Nirnemala rundt omkring i verden. Det var næsten borgerkrigstilstanden, og vi blev begge to kom lidt galt afsted. Det var ikke noget, vi var blandet ind i, men vi blev blandet ind i det. Og så sad vi tog en café, hvad var den hed? Jeg kan ikke engang huske det. En tilfældig café bagefter, hvor vi tænkte, nu skal vi lige sidde og få en kop kaffe oven på det. For det var hårdt. Og så faldt vi om. Ja. Det sidste, jeg husker at se, det var, at Kaster han og gik omkuld hen over bordet. Og man fik det mærkeligt, at det blev svimmel. Ja, det skal siges, vi kendte altså ikke hinanden i forvejen. Overhovedet ikke. Det var et rent tilfælde. Ja. Ja, det lyder meget mystisk. Og så vågner vi nede i det mærkeligste sted, det minder om blanding af et hospital og et fængsel. Og det må være betragtet som et laboratorium, man har. Ja, det var der også nogle af værelser. Laboratorium. Ingen vinduer, det var under jorden. En bunker. Ja, du kan nok se på flyet, hvor det kommer fra, fordi koordinaterne er jo så sikkert... Så bunkeren var en voldbunker? Ja, der var det der V der. Ah, hvor er det lidt voldt? Men det er jo kongefamiliens tidligere navn. Oh, ja. Oh, så har du ret i, det hele er godkendt sikkert. Jeg går ikke ud fra, at det er almindeligt kendt. Altså voldorganisationen. Hvad er det for en organisation? Ved I ikke. Og alligevel er de ude efter. Det er det, jeg ikke forstår. Vi er bare almindelige mennesker. Vi bliver kidnappet. Og da vi så vågner op, så er vi i... Og fordi de har opereret, de har skåret i os. Så lå vi på et bord, sådan et metalbord. Og de havde lavet et eller andet, hvor der stod... Jeg trækker den der sæd op og læser op af den. Jeg kender ikke til den slags betegnelser. Men jeg kan forstå, at I er så blevet bortført. Ja. Af voldorganisationen. Ja. Og de har så udført en undersøgelse eller en operation for en det? En blanding, ja. Vi tror, det er en undersøgelse. Det var i hvert fald det papiret. Og så forsøgte... Hvordan kom I væk derfra? De forsøgte at tilbageholde os. Ja, og de forsøgte at bedøve os igen. Så I måtte flygte? Ja. De sagde, vi var vågnet for tidligt. Ja, 8 timer for tidligt. De ville og de ville have puttet os tilbage. Ja. Og det var ikke meningen, vi skulle huske noget. Nej, det var meningen, vi skulle komme tilbage til vores gamle arbejde. Uden at huske noget som helst. Så vi ved ikke, hvor mange andre, der har været kidnappet på den her måde, uden at vide det. Det er ikke til at vide. Jeg er i hvert fald helt stensikker på. Allerede nu på det, jeg fortalte mig. At I vil komme i klar betragtning til at få asyl her. Det var et særdeles højteknologisk og manatech-fyldt laboratorium. Der var robotter. Vi var nødt til at benytte overmandingen af professorerne og benytte ham som skjold imod vagterne, da de skød efter os. De prøvede at slå os ihjel til sidst. Da vi ikke ville gå med på at blive bedøvet igen, der satte vi grænsen. Det er en fascinerende historie. Det gør mig selvfølgelig ondt, at I har været ud til for den slags ting. Og I vil nok her i landet til at begynde med også blive udspurgt temmelig meget. Ja, det sagde jeg. Lad os prøve at lette det så meget som muligt. Nu får I her, så giver I hver en blok. Ja, skal vi skrive hvis I vil skrive jeres beretning ned, så kan I undgå mange spørgsmål. Ja, selvfølgelig, det giver mening. Jeg skal selvfølgelig også sige med det samme, at med asylansøgning konfiskerer vi selvfølgelig alle jeres egen dele, inklusive det fly, I er kommet med. Personligt kan jeg fortælle jer, det er et voldfly, så det skal I ikke forvente, I får tilbage. Rolfolk vil være meget interesseret i det fly. Altså, vi har jo bare lånt det for at komme væk. Det var det eneste transportmiddel, der var. Vi kunne ikke... Men det er selvfølgelig kun indtil det øjeblik, at jeres asyl bliver godkendt. Så vil alle jeres egen del af jeres egne nok ikke flyde. Kan man få job som tekniker? Jeg tænker fremadrettet. Er der hvis en fremtid for os? Det lyder som det gør. Kunne jeg godt forestille mig, at I kunne starte i nogle ret pæne stillinger fra starten af.
Volgården, jeg har det med gerne at ville velkomme fremmede. Der er en tendens til, at fremmede fra andre lande kommer med høje uddannelser og stor ekspertise, som vi gerne gør brug af og gerne belønner. Og når man tænker på, at vi er så heldige at have med en overkonduktør at gøre. Ja, det er folketrafikken er et meget centralt og vigtigt spørgsmål. Ja, ved Kalmars højt udviklet højbane. Som vi jo har hørt meget om. Gode ting. Vældig godt transport. Jeg er sikker på, at deres ekspertise vil have stor betydning. Meget så vi kunne komme meget langt. Meget effektivt billetteringssystem. Og så naturligvis. Vi har jo ikke NTS her i landet. Vi bruger Rolf Folketele. Men det er en form for telefon. Den hedder bare noget andet. De har vi kunne nok gerne bruge lidt ekspertise fra NTS, der jo har mange års erfaring. Ja, det har jeg. Det har jeg også. Mange års erfaring. Men nu skal jeg ikke forstyrre jer. Jeg kan skrive jeres rapporter. Når I er færdige, så må vi skaffe jer noget tøj. I skal have et bad. I må have noget at spise. Sørgeligt. Og så er jeg bange for, at resten går ud på at vente, til der kommer nogen og henter jer. Har din læge her? Ja, naturligvis har jeg. Der var også lidt mere i det der farmaka, ikke? Kunne jeg ikke få lov? Jo, du bare tager. Så snart, at I har været i bad, så vil I blive tilset af lægen. Jeg vil godt lige. Men hvis I lige vil skrive rapporterne først, jo hurtigere vi får dem, jo bedre er indtrykkene. Prøver alt med sin bedste kultur at skrive på sådan noget hody-body. Så forlader han jer, når I sidder der i den her lille skur, I kan høre benen, der suser om hjørnerne. Jeg ved ikke, om jeg skal græde, eller om jeg bare skal. Så lige nu har jeg gjort mig selv til landsforræder. Også mig. Ja, jeg har også gjort. Nej. Jeg har gjort mig selv til. Det er ikke din skyld. Det er jo helt bizarrt, det her. Hvorfor gør sådan en organisation, kongens organisation, hvorfor gør han sådan noget? Jeg troede, kongen var en god mand. Jeg troede, vi havde en god konge. Men han er da sådan en, folk kan lide. Han er ikke en populær konge, vi har. Jo, det tror jeg nok. Jo, han er meget populær. Men så ville han da ikke stå inden for sådan noget her, hvis du siger, det er hans navn. Det forsøgte jo også at få os til at falde til ro og bedøve os igen. Og men det er da stadigvæk ikke i orden at tage folk og bedøve dem og kidnappe dem og skære i dem. Og kultur 8. Men nu er vi nok nødt til at spille med på det her. 11, ja, klart. Ja. I får skrevet nogle fornuftige beretninger. Vi må nok hellere være med at undlade noget. Jeg fylder alt på. Ja. Altså, der har jeg ikke noget at skjule. Da jeg er færdig med den, kommer han tilbage og nikker og tager imod. Jamen, så er det den her vej, siger han. Og så fører han jer ind i nogle stuer. I kan se, der er sådan en masse saunaer herinde og noget bade. Jeg kan tage et bad. Lægen kommer lige om lidt. Så går han ud. Så går det op for jer, at her i Rolgone her, er der jo ikke herre og dame. Så sætter jeg mig lige over i hjørnet. Ja, hvis du bare lige vil give mig et øjeblik. Ja. Tak. Mange tak. Jeg sætter mig over med ryggen til. Du sætter over med ryggen til. Jamen, jeg skæver lige, og så må jeg jo tage. For de er altså nogle mærkelige mennesker, de heroppe. Jeg ved, om man nogensinde kan blive vant til den slags. Er der både mandlige og kvindelige soldater her? Ja. Okay. Tænk, at de bare sådan. Jamen, jeg tager et meget hurtigt bad. Du tager et hurtigt bad, men mens du er i bad, kommer doktoren. Det er en kvinde. Hun er en smuk kvinde. Hun er oppe i 40'erne, og hun har briller på næsen. Håret sat tilbage i en hestehale. Så går hun i kippe, men hun har dog militær destination på. Men selvfølgelig også en del af Rolfolk. Vil det være almindelig alkohol også? Det begynder at blive mere almindeligt, men i Rolgårdene er det meget udpræget. Ja, nå, men altså, hun får lov til at trykke og blive op. Hun begynder at undersøge. Hun tager blodprøver. Jamen, altså, hvad tror du, de har prøvet at undersøge her? Jamen, det kan godt være, at vi skal have en scanning af de der sår. Ja. Måske jeg skal åbne, alt efter hvad scanningerne siger. Ja. De har vist ikke et par underbenklæder. Der kommer tøj til jer lige om lidt. Okay, står man med håndklæder om sig? Eller? Ja, okay. Hun tester jeres helbred, og hun beder jer om at hoppe og løbe lidt. Så det er ikke bare en undersøgelse, og det er ikke bare en helbredelse af sår, selvom dem helbreder hun også. Okay. Jeg har ikke nogen lige nu. Jeg har fyldt mig med farten. Kraft, ja. Jeg har lidt. Ja. Men hun er meget interesseret i de der sår. Jeg tror, der er blevet brugt en kikkert. En kikkert? Ja. Sådan en. Det er derfor, man kun har lavet meget kikkert? Ja, det er derfor, man kun har lavet en lille sår. Meget, meget teknologisk, moderne udstyr. Hvad kigger de efter? Ja, det skal vi finde ud af. Jeg har ikke fået læst jeres forklaring. Så hvad ved I selv, hvad de kiggede efter? Nej, altså jeg tror, det var kun Kaster, der noget at se. Jeg forklarer, hvad vi så dernede af teknologisk udstyr. Og så var der de her to rapporter, hvor der stod, at de havde lavet undersøgelser. Biomanateknisk undersøgelse. Manabioklinisk undersøgelse. Hvad går det ud på? Det er en undersøgelse, man udfører, hvis man vil undersøge, om der er blevet installeret manatekniske enheder i et menneske, som vil gøre måske andre i stand til at styre mennesket, styre dens følelser osv. Og så stod der, at de ikke havde fundet noget. Men hvorfor skulle de have undersøgt os med det? Vi er jo bare almindelige folk. Ja, sikkert fordi, at der havde været en årsag til det. Ellers ville de ikke bruge ressourcer på det. I på en eller anden måde har været i en gruppe, der kunne have været udsat for denne mulighed. Det lyder helt sindssygt. Men I er raske og friske. Og velkommen til Rolgården her. Tak. Mange tak. Dr. Vandil. Ja, Dagmar.
Kastor. Ja, hun går, kommer der en soldat ind. Jeg smiler til jer, Nika. Velkommen til Rolgården, ja. Her er der noget tøj. Tak. Prøv lige at se, om I kan passe. Jeg har et par forskellige bukser med. Ja, vi prøver noget tøj. Det samme tøj, I får. Det er også bukser. Det er jo og I kan se, at I jo tilhører luftvåbnet. Jo. Det er uniform, ja. Det sidder godt. Ja, ja. Det er en god uniform. Det er en god uniform. Ja. Den er varm. Og effektiv. Meget varmere end vores huer. Nå, men de er vel meget praktisk. Altså, nu må man sige det, ja. Ja, ja. Det er støvler også meget varmere end vores. Så kom med herhen. Ja. Så får vi noget at spise. Ja, meget gerne. Det lyder godt. Så kommer ind i sådan en underlig lavloftet, stort, bredt lokale. Det er meget lavloftet, så man skal sådan bukke lidt hovedet. Man kan ikke gå helt oprejst derinde, men der sidder de og spiser. I hele lokalet? Ja, og så står der whiskyflasker over det hele. Er de sådan nogle drinker alle sammen? Det er Rolgården. Det virker jo ikke sådan, men der de drikker lige rigtig meget whisky. Det er jo det, du sagde med det der malt der og det der korn der. Der er nogen, der lige løfter hovedet og kigger over på jer, da I kommer ind. De andre giver lige et nik eller hilser på jer. De er da meget venlige. De er meget venlige. Og så er der bønner og flæsk. Ja, ja. Jeg er sulten. Ja. I bliver da overrasket over. Ja, det faktisk smager godt. Bedre end det, han nikker lidt og kigger på. Ja, jeg ved godt, hvordan det ser ud. Men vi har en fantastisk kok. Det er sovsen, der gør det hele. Det smager altså og så kan han stege det flæsk helt rigtigt. Ja. Det smager rigtig godt. Det, altså det må fint. Jeg give ham ret i. Ja. Okay. Og lige nu er det bare rart at få noget i maven. Oh, har du noget familie tilbage i Albon? Pludselig hører jeg en alarm. Oh, nej. Det lyder som en luft. Nej, ikke og en masse af soldaterne faktisk står som alle, som rejser sig op og løber ud. Altså, der er et par stykker, der bliver siddende. Hvad betyder det der? Og bare roligt. Det er overvågning. Mm. Det skal I vende jer til. Det sker 4 gange om dagen. Nå. Jeg tænker, hvis de nu var efter os. Det er de. Ja, det tror jeg altså også, de er. Selvfølgelig er de efter os. Jeg tror da ikke allerede. Så træder løjtnanten ind igen. Folkeløjtnanten, der nu har skiftet uniform, kommer nu i sin kilt. Kilt? Ja. Sådan noget går de også i. Jeg håber, at I har fået noget at spise, og I har fået en ordentlig modtagelse. Og lægen har kigget på jer, jeg kan se, at I skulle være raske og friske. Meget gæstfri af dem. Jeg har kontaktet Beringrad. Ja. De er meget interesseret i jer. Det endte med, at det blev DKP, der tog sagen. Og de har sendt et fly afsted. Hvem er det? Hvem er det? Tur 10. Nej. Hvem er det? DKP er en af vores polititjenester. Ah, så det er sikkert noget hemmelig politi. Ja, ja, sikkert sådan noget. Jeg tror nok, jeg har hørt om det på et tidspunkt inde på Skåbgården. Men de vil okay. Vi vil være her i løbet af 6 timer. Okay. Indtil da må I jo opholde jer her. I er velkommen til at tage noget at spise. I er velkommen til at tage whisky, hvis I har brug for det. Ah, men jeg vil lige vise jer et sted, hvor I kan sove. I kan sove i barakken sammen med soldaterne i den her vej. Ja, tak. Ja, jeg tror faktisk bare godt, jeg vil sove. Ja, jeg tænker også. Så fører jeg ud af huset, over mod barakkerne. Da I går igennem det her landskab, som bare ligger øde og tomt. Der er stadig sådan nogle snedriver, der ligger mange steder, men det sneer ikke. Til gengæld er det iskoldt, og det er stadig nat. Mens I går derover, kan I pludselig høre ud i det fjerne, der er en eller anden, der begynder at spille på sækkepil. Hvor er det her? Eksotisk. Mærkeligt. Jeg vidste ikke, de var så mærkelige. Jeg vidste godt, de var lidt mærkelige, men ikke. Jeg har aldrig været her. Vi står af et stort rum, nogle toiletter og bade, så er en masse kolde sænge. Og det der bade, de er også bare åbne. Ja. Toiletterne er åbne. Nej, dog ikke. Der dør for toiletter. Åh, tak. Og så er der dobbeltkøjer, og der kan vel sove 20 mand. Helt for overkøjen. Der ligger nogen og sover her lige nu. Og han går bare hen og viser jer en seng, hvor I kan tage overen og nederen. Tak. Har, det var en mærkelig dag, eller uge, eller? Jeg er fuldstændig i chok. Ja, det kan ikke have været helt almindeligt. Jeg forstår, at I er chokeret. Ja. Ja, det må man. Det tror jeg nok, man kan kalde det. Altså, da jeg vågnede tirsdag morgen, havde jeg ikke regnet med, at jeg i løbet af den her uge skulle sove 5 dage, flygte fra et hemmeligt operationsbunker og blive landsforræder. Nej. Garnisonsliv, det er dejligt. Der er sabbelrasleri. Der er store og husarer. Der er nattegn fra klokken 10. Er man ufugt eller menig, man er altid højt til hest. Er man tøvnig, ser man fræk ud, og så får man mørk og rest. Og overalt der går en vær og synger denne her. Kammerat, værnemand, du skal vise, hvad du kan. Det er dig, vi venter på. Kammerat, er du klar? Ikke noget med vampe har. Der er Michael, du skal nå. Al verden råber i blandet kor. De berømte ord. I nat skal slaget slå. Kammerat, vær en mand. Du skal vise, hvad du kan. Det er dig, vi venter på. Du har lyttet til rollespilpodcasten Kvæl og Tag. En fortælling fortalt af en mester og 2 rollespillere. Vi benytter regelsystemet LEF version 5, ej blot til lyst, fra 2021. Få et overblik over de mange LEF-produktioner på lefnet.dk og hør os på YouTube, Facebook og podcast. Hvis du kan lide, hvad du hører, så hjælp os med at udbrede kendskabet ved at like, dele og rate os. Kvæl og Tag produceres af Levende Eventyr og Fantasi med støtte fra sponsorerne på Patreon.